Hvad hedder du? Jeg hedder Jørgen. Jeg kommer fra Færøerne. Hvor gammel er du? Jeg er lige blevet 21. Vi har ønsket, den aircon virkede, for nu bliver der helt varmt heroppe. Jeg synes, der er et eller andet fedt over det. Jamen, jeg kan da hun godt føle dig. Hun er rimelig selvsikker. Ja, men det alene er jo ikke nok. Ej, men hun kan også spille guitar, jo. Ja, tak. Hvis du vil se flere vidunderlige klip fra Danmark har Talent, så følg os på vores YouTube-kanal. Eller find os på Instagram eller Facebook. Ha' en god dag.